den her uldtrøje her, den er alt for lang for mig. Så Nana, hun kalder mig for Tulle. Det er Tulle. Det er fordi, den er helt kjole. Så lang er den. Den lurer ind. Vi ser her. Støvler på. Fordi der er bare meget værre. Pisse regnvejr. Ja, vi skal til undervisning i dag. Så I tager lige med på tur. Her tænker jeg. Vi skal have Dolly afsted. Hun er jo... Min jakke, den er ved at gå i stykker. Det er nu pis. Mine sko er stykker. Og se her. Mine ridestøvler. De er også gået i stykker. I lynlåsen, så der er... Her er reparationsdag efterhånden. Ja. Jeg hader det her. Jeg hader ting, der ikke duer. Det er en lort. Nå. Hey, ja, nu pis regner igen her. Der er regn på. Lille vandvogn. Den er jeg bare glad ved. Det er så vi kan få vand på ridebanen. Den dejlige. Ja. Dolly, hun er 5 år. Og skal jo ligesom til lidt forskellige efterhånden. Sådan. Men jeg ved ikke, jeg er lidt med de der nye moderne typer heste, sådan, i forhold til, hvordan de ellers er bygget, og i forhold til, hvad de kan. Så her, det her, det er sådan en lifehacks. Så sådan en dørhåndtag, når det bliver taget i 10.000 gange i løbet af en dag, så går det jo til, så bliver det slakket. Så derfor, så sætter man bare en håndtag på døren. Skal vi se her. I hvert fald så har der lidt med de der nye moderne heste. Med lange ben og kort ryg og sådan. Og store gangarter. Det er ikke sådan bare lige. Det er ikke sådan bare lige at få det til at og køre. Så hun er 5 år, så hun skal jo sådan til at... Skal jo til at bestille lidt efterhånden, men det er nemmere sagt end gjort. Hun synes ikke, det er helt nemt det hele. Hun er jo en fantastisk hest og rar alt det der, men... Når sådan rent ridemæssigt, så ligger der lige nogle udfordringer sådan. Og lurer i kølvandet. Det er også okay. Hvis de kan løses, og det kan de jo. Spørgsmålet er bare, hvor lang tid det tager. Ja, det kan det være, at vi lige skal have luftet lidt af dyrene her, inden vi så tænker på at køre afsted her. Jeg lige se. Kom ned. Kom. Ja, kom. Kom så. Kom så. Kom lige. Ja, det var godt. Mille, ud. Mille. Mille. Det var godt. Mille. Mille. Kom. Mille, kom. Der er nogen, der ikke gider være ude i regnvejret. Kom, gå og dys. Ja. Ud og tis. Gå og tis. Kom her. Åh, du er træt.
lige var ret. Dygtig. Det er Molly. Vores nye valp. Mille har valpe. Ja. Du sit. Du er så fin. Ja. Hej. Ja, jeg har det så ikke noget. Åh, det er snyd. Det er så snyd.